alt for meget. Nej, det tror jeg ikke. Ikke med det, sådan lige hos dem. God kamp. Ja, hvad? Rød bestemmer. Start på dig. Det går lidt fejl. Skal lige have dit krig. Tak skal du have. Jeg stemmer jo altid, når det er godt. Seks. Ej, den er god. Tina, seks. Oh, jeg har lige stillet mig i skomarsket, så får jeg den næste. John er 0. Tina, 10. John er 0. Nu har jeg ikke samlet en 0. Ja, tak. Gå igennem. Tina, 14. Seks. Ti. Ti.
Björn. Johnny Björn. Björn Björn. Zeichen. Erden. China, Erden. Johnny Todd. Ja. Scheißen. Vierzüge. Nein, mein Schnaps. Jetzt ist kein Mann hier. Oh, das kann ich nicht. Vierzüge zu ziehen. Johnny Chop. Erden.
24. Tina, 24. Nej, det var ikke godt. Jeg kan godt tro den her. Uden omtak. Johnny, 0. Jeg stod alt for meget i 0. Tina, 10. Nej, hvad fanden kan jeg gøre det? Johnny, 6. Jeg henter den ene, du kommer aldrig med den. Johnny, 0. Tina, 12.
8. Johnny Chuck. Johnny Nord. China order. Johnny Chuck. Yep. Good. Johnny Nord. Efter det røde, sorry. Otte.
Tina er 8. Johnny 0. Fjorden. Tina, 14. Tina, 14, vi lytter. Hej, Johnny. En streg til Tina. Streg. Jordan. Tyve. Toogtyve.
22 til Johnny. Han skal have 22. Ja, ja. Ja, det får jeg stadig. Streg til Tina. En streg til Johnny. Sejsten. Tyve. Tyve til Tina. Rejs, Johnny. Tak. Rejs, Gina. Jeg vælger at fandme penge selv. 2 til Johnny. 2. Hold kæft for jer. 8. Der er 26. Ja. Men det er let. Ja. Er det lovligt?
Så er vi klar igen, Jørgen. Godt. Fire til Johnny. Ja. Streg til Tina. Nej. Right to Johnny. Tina. Så. Streg til Johnny. Six. Order. Hold til Gina. Sådan.
Streg til Johnny. Fire til Tina. Ja. Fire. Fire til Johnny. Hvor stor er kendt, mand? Ja. Streg til Tina. Ja. Streg til Johnny. Ja. To til Tina. Nej. Streg til Johnny. To til Tina. To. Streg til Johnny. Streg til Tina. Ja. Otte. Fire.
til Johnny. Johnny, næste gang, så bliver du dømt for bordet, hvis du lægger det kridt der. Jeg ved godt, du ikke bruger det som sektikorn. Nå, no. Okay, jeg tænker det på. Du skal fjerne det. No. Toogtyve til Tina. Der var der havre bag mig. Six. Talk. Talk to Johnny. Talk. Jordan. Jordan til Tina. Jordan. Six. Seven.
14. 2. Otte. Toogtredive. Toogtredive til Johnny. Ja, tak. Fire. 16. Nej, så var det. Fire til Tina. Ja. Vej til Johnny. Seks. Tyve. Du var der 16. Seksogtyve. Tredive.
skal jeg låne den der. Ja. Ikke i hullet, ikke i hullet. Okay. Så. Ja. Du får lov at få bordet for dig selv resten af kampen. Tak skal du have. Nu finder sådan er jeg. Vil du have været den poleret lidt? Nej, det skulle ikke være. Jeg har ikke helt med mig i dag. Game over.